Hej og velkommen til vores lille Word-tutorial. 1. Skrifttype. Hvilken bør man anvende og hvorfor? Vi synes man burde anvende den her Times New Roman, på grund af at den er tydeligere at se, og så er den mega fin. 2. Skriftstørrelse. Hvor indstiller man skriftstørrelsen, og hvilken bør det være? Du indstiller skriftstørrelsen lige her, og vi synes det skal være 12, på grund af at den er ikke for stor eller for lille. 3. Hvordan sætter man skriften i fed, kursiv og med understregningen? Hvornår bør disse funktioner anvendes? Fed, det er her, kursiv, det er her, og understregning, det er der. Fed, det er for at tydeliggøre det. Kursiv, det er hvis der er nogen, der taler til hinanden. Og understreg, det er hvis du skal understrege noget. 4. Hvordan indstiller man margen? Hvornår bruger man det? I hvilken margen bør novellerne afleveres? Det er inde på layout, og så går du på margen. Og margen, noveller, det skal afleveres i normal margen. 5. Hvordan sætter man punktform? Hvornår bruges det? Punktform, det er det her. Det bruges for eksempel i matematik, eller når du skal svare på spørgsmål og sådan noget. 6. Hvordan indsætter man et billede? Du går ind under indsæt, og så klikker du på billedet, som det så ikke er her. Der var billedet! Så klikker du på billedet, og så klikker du Mart. Altså hvis det er det billede, du gerne vil have ind, og indsæt. Ja. 7. Hvordan gør man så, et billede kan rykkes frit rundt? Ja, du klikker på den her, og så klikker du på firkant, og så kan du rykkes frit rundt. Hvis du så gerne vil have den teksten om bagved, så klikker du her, og så hvis jeg nu lige skriver noget på over, så kan du rykke den her om bagved teksten. Og hvis du gerne vil have den her foran teksten, så klikker du der, og så kommer den op foran teksten. Ja. 8. Hvordan indsætter du en reference? Nu har jeg så lige gjort den her større, så jeg kan ikke se svaret. Okay. 8. Trykker på den, der hedder referencer oppe i toppen, og så indholdsfortegnelse. Referencer, og så indholdsfortegnelse. Ja, og så er det så en af dem her, som du kan vælge. 9. Hvordan sætter du retningen på papiret, og hvordan indstiller man sine tekstkolonner? Du går ind på layout, og så klikker du retning, og så om den skal være liggende, eller stående, eller hvad det er. Og hvad var det så det andet der? Hvordan indstiller man tekstkolonner? Hvor er den henne nu? Ja, så klikker du så der på spalter, og så er det så virkelig, ja, du lige vælger. Okay, 10. Hvordan bruges stavekontrol? Hvis du for eksempel har stavet noget forkert, så klikker du her, og så kommer der op med nogle forslag med, hvad det er. Og ellers så klikker du hernede på dansk, og så kommer der engelsk frem, eller hvad du skal, hvilket sprog du skriver på. Ja. 11. Hvordan gør man noget til en overskrift? Du klikker på hjem, og så klikker du på en af overskrifterne her. Og så kun en, hvis jeg kan se, så er der flere. Ja. 12. Hvordan anvender man sidehoved og sidefod? Du går ind på layout, og så skal jeg lige tage den ud, så jeg kan se noget. Ja, så er jeg så klar. Nej, ind under indsæt, og så klikker du på sidehoved eller sidefod. 13. Hvordan kan Word bruges til at arbejde med kilder? Du klikker referencer, og klikker du administrere kilder, og så ny, og så kan du så skrive ind forfatternære titel og overby og alt det der. Ja. Okay. 14. Hvad er en fodnote, og hvad bruges det til? Fodnote, det er noget nede i bunden af dit dokument, hvor du kan skrive noter om dit dokument og forklaring på et ord. Så kommer der sådan en firkantet boks hernede, hvor du så kan skrive sådan nogle ting i. Ja. 15. Hvordan kan man bruge Word online, og kan man skrive flere personer på det samme Word-dokument? Man kan godt skrive på samme dokument, hvis man skriver i Word online. Man kan gå ind på flere hjemmesider, som for eksempel Google Docs eller OneDrive. Ja. 16. Ja, der skal vi nævne 4 forskellige. Nævn minimum 4 kontrolfunktioner, du kan anvende i Word.
Og det er Ctrl F, Ctrl U, Ctrl V, Ctrl C, Ctrl A, Ctrl K. Og det var bare nogle, for eksempel, ikke? 17'eren, hvordan laver man linjeafstand? Man klikker på de der to pile med de 5 sætninger. Det er ind under hjem. Så klikker du på de to pile her, og så hvor langt der skal være imellem. 18'eren, hvordan kan man gemme os og sende sit Word? Man gemmer den på skrivebordet, og så går man ind på for eksempel elevintro og sender det til hinanden. Ja, og det var det.